Ja, du Men beklager. tak fordi I kiggede med. Eller nu ligger jeg bare ned. Eller det her. Er det mærkeligt at ligge ned? Hvor langt er der? Hvor langt er der til Family Guy? 10 sekunder. Hvad kommer der nu? Nej, der er 10 sekunder. Tak fordi, I kiggede med. Nu kommer der Walking Dead. Eller en eller anden indkøbt engelsk serie. Det er jo DR3. Det var en stor fornøjelse. Nej, og og smadre os selv for jeres skyld. Men vi gjorde det. Vi gjorde det flot, Thomas. Ja, tak. Det var rigtig flot. Tillykke. Hej. Vi giver dem. Jeg kan ikke se, nogen af jer røvhuller. Jeg tror ikke, jeg har lyst til at nævne detaljerne, men det var noget med lynlås i hvert fald. Vi har alle oplevet noget, der gjorde nas. Men hvor meget smerte kan du egentlig tåle? DR3 præsenterer Smerteeksperimentet, hvor vi tester gængse myter, og hvor du selv kan deltage som forsøgsperson hjemme foran skærmen. Se Smerteeksperimentet og highlights fra livefødslen onsdag kl. 22 på DR3.